Vi skal arbejde for en baron. Baron? Hvad er det for noget? Lensbaron Ulrik Christian Frederik Løvenvold. Gud, er det ham fra billedbladet? Det er sgu da et kup. Nej, det er ikke noget kup. Det er en oplevelse. Lensbaron. Egon, du lovede, det skulle ikke være noget med millioner og den slags. Jamen, han kan da ikke bare blive arresteret sådan uden videre. Men han er jo lige kommet ud. Ved I, hvad baronen er? En svindler og en bedrager. Ja, det er der så mange, der er. Ved I, hvad han også er? Hvad? Han er medlem af ordenskapitlet. Det er muligt, han smykker sig med gyldne kæder og lånte piger. Men han kender ikke Egon Olsen. Nå, hvis jeg ikke opklarer den her sag, så får jeg chef på dig. Jeg får hele pressen på dig. Du skal ikke tale om den nye politiadvokat. Det er hans sten. Det er sgu da ulovligt. Ja, må ikke. Hold bare, nu går godt.